Velkommen til denne her 9. lektion i sammenhæng. I denne lektion her, der skal vi se på beregningen af halveringskonstant. Det er nemlig sådan, at værdien af y i en eksponentiel sammenhæng, den bliver halveret. Hvis a er mindre end 0, så bliver den halveret, når x vokser med en konstant værdi, kaldet halveringskonstanten. Det fungerer fuldstændig ligesom fordoblingskonstanten. Det er bare fordi, at den eksponentielle sammenhæng, den er aftagende, da a er mindre end 1, så bliver den halveret, når tiden eller x går og bliver større. Og den her formel her, den er så gældende. Læg mærke til heroppe, der står 0,5, også kaldet en halv, i stedet for 2. Og det er så på den måde, man kender forskel på formlen for halverings- og fordoblingskonstanten. Der skal stå en halv, hvis det er halvering, og 2, hvis det er fordobling. Når vi skal bestemme halveringskonstanten for en konkret funktion, så skal vi huske på, hvad er det, vi skal se. Jamen det, vi skal bruge i den her, det er, at vi mangler en værdi for a. Og hvad er det nu, a er? Jamen hvis vi kigger oppe i forskriften, her står der y er lige med b gange a i x. Og i vores konkrete tilfælde står der y er lige med 3 gange 0,8x. Og det vil altså sige, at det er 0,8, som er vores a. Og det er altså det, der skal indsættes hernede i formlen. Når vi gør det, så får vi det her udtryk, og det taster vi så ind på vores lommeregner. Og når vi har gjort det, så får vi det her svar. Og så er vi færdige med den her lektion.